Sådan. Og der er alt sammen. Der laver jeg en julevideo. Jeg tænker, jeg har lyst til at lave en julevideo på min gamingkanal. Så jeg tænker på, at jeg har lyst til at vise, hvordan man bevæger juletræet. Men I kan ikke se det så meget. Sådan, der var juletræet, ikke? Ja, så jeg kommer lidt til at gå lidt rundt, så derfor. Ja. Nå, hvad skal vi synge? Skal vi synge i Barn er født i Betlehem her? Ja, det gør vi godt. Okay. Farmor, skal du være med til at synge? Ja, men jeg vil ikke med ud og gå. Nej. Pjat. Nå, hvad vej skal vi gå? Bare den her vej. Okay. Et barn er født i Betlehem. Betlehem. Tidligere sig Jerusalem. Halleluja. Halleluja. En fattig jomfru sad i løn, sad i løn, og fødte himlens kongesøn. Halleluja, halleluja. Skal vi gå den anden vej? Ja, selvfølgelig. Han lavede sit kryberum, kryberum. Guds engel sang med fryd derom. Halleluja, halleluja. Og østens vise fra der, og fred der. God røse og myrskær. Halleluja, halleluja. Den anden vej. Ja, for Ham være vist evig tid, evig tid. For frelser barn og moderligt. Halleluja, halleluja. ja. Hvad skal det så være? Mit blå. Dejlig er den himmelblå. Der er himmelblå. Ja. Dejlig er den himmelblå, lystig er at se derpå, hvor de gyldne stjerner blinker, hvor de smiler, hvor de vinker, os fra jorden op til sig, os fra jorden op til sig. Det var midt i julenat, hvor en stjerne glimtede mat, men med et der blev at skue, en så klar på himlens bue, som en lille stjernesol, som en lille stjernesol. Den anden vej. Jul, ja. Ja. Vise mænd fra Østerland drog i verden ud på stand, for den konge er der blevet, for den konge er tilbede, som var født i samme stund, som var født i samme
til at lyse for vor bod, til at lyse for vor bod. Sidder du og læser julesangen på den der? Nej, jeg skulle bare se, hvor meget jeg skulle bruge til risengrød. Nå, hvad skal vi så have? Risengrød. Hvor mange skal vi have? Skal vi bare høre det hele? Så har vi jo højfortrædets grønne top. Ja, det vil jeg gerne høre. Så går vi den vej. Ja, så. Højt fra træets grønne top stråler juleglansen. Spillemands spil lystigt op, nu begynder dansen. Læg du sluk din hånd i min, ikke rør ved den rosin. Først skal træet vises, siden skal det spises. Se børn lille, nu går det godt. I forstår at trave. Lad den lille Signe blot få sin julegave. Hun sæt det røde bånd, og du ryster på din hånd. Når du strammer garnet, kvæler du jo barnet. Den vej. Peter har den gren så kær, hvor på trommen hænger. Hver gang han den kommer nær, vil han ikke længere. Hvad du ønsker, skal du få, når jeg blot tør stole på, at du mig vil trumme, før min sang er omme. Kan vi tage den sidste? Hvad er den sidste med? Børn, nu er jeg blevet tabt, og i forvejen lever. Moder er i køkkenet, nu skal hun traktere. Derfor får hun denne pung, løft engang hvor gæld er tung. Julen varer længe, koster mange penge. Markus. Jeg kan det. Er du tråd i halsen? Skal du tørre i halsen? Nå, hvad så? Er det bare det hele? Er det bare det hele? Der er også julen har bragt velsignede bud. Eller det kimer nu. Det kimer nu. Ja, den var. Ja, 1, 2, 3, go. Ja. Det kimer nu til julefest. Det kimer for den høje gæst, som steg til lave lytterne med nytårsgaver, fryd og fred. Du kommer med til Davids spil, hvor engle synger under sky. Du ganger med på marken ud, hvor hyrder hører syn fra Gud. Den vej. Kom Jesus, vær vor hyttegæst, hold selv i os din julefest. Der skal med Davids harpens klang, der takke højt vor nytårssang. Skal vi bare sige, det var det? Skal vi sige, det var det? Ja, det klarede I fint. Ja, det var godt gået. Puh. Men vi er da helt tørstige. Ja. Det er så man næsten, når man skal synge julesang hver eneste år næsten. Det skal man jo altså. Ja. Så nu er det giftig tid. Ja. Har du sluttet din optagelse? Ej, vi kan stadig have optagelsen med. Hvor kan vi sætte den henne? Vi sætter den bare her, ikke? Okay, I kan stadig godt høre mig.
Jeg har puttet den. Nej, den vælter. Skal du ikke sætte lidt mere? Nej. Du må ikke slukke den optagelse. Jamen, skrå ud. Nej, den står fint. Så må du tage en pakke og se, hvem det er til. Ja. Vi har this one, den. Hvorfor er den stor? Til Markus fra Faster. I know what this is. Det er batteripacks. Ja. Og jeg er alle sammen ikke også se det. Jeg fik batteripacks. Okay. Det var den allerførste ting, så jeg putter her. Ja, det må ligge der. Og hvor skal jeg putte den her ting i stedet? Det kan vi jo lægge samle, så kan vi brænde det bagefter. Hvad kan det være? Hvad står der på? Til Markus fra farmor og farfar. Ja. Og thanks. Oh my god. Det er mukkefilmen. Det er den her, jeg virkelig har ventet på. Fordi man kan ikke se den på andre steder. Nå. Se. Mugge hans mærkelige hjerne. Den har jeg virkelig havde brug for. Nu har jeg vejfesten nu. Okay. Det er dejligt, når jeg også har den nu, så. Men jeg kommer til at stadig se vejfesten med. Men den kommer jeg til. Og hvad står der på det? Til Markus for farmor og farfar. Oh, I know it. I know what this is. This is the... Og jeg vidste det. Det er Håmand. Er det ikke det fast? Er det ikke Håmand? Det er Håmand. Ja, alle sammen. Det er The Singing Homer. Den har jeg aldrig ikke set før, men den kommer vi til at åbne bagefter. Later i den her video. Så ja. Jeg er ikke rigtig fast, og jeg sagde også nogle gange, at Håmeren, den var lidt for uhyggelig for mig. Men... Wow. Er den på vej ud, eller hvad? Er den på vej? Oh my god, nej. No way. Oh my god, no way. Okay, det scared me. Okay, det er en Håmer alle sammen. Det er en Håmer. Den kigger vi lige på bagefter. Hvad skal vi ellers åbne? Vi har this one, den gemmer jeg til last. Nå, okay. This one, den kommer ikke til at være en Håmer igen. Jeg kommer til at hænge Håmeren på den anden side. Ja. Og hvad står der? Ja. Til Markus og Fester. Okay. Okay, lad os se, hvad kan det være? Hvad er det for en mystery kasse der? Og den er allerede åben. Fedt. Ej, er det no way? Er det den? Hvad er det dydoen? Ej, no way. Har Fester købt? What? How did du fik den der? How did du fik den, Fester? It's there. Oh my god, det er en af dem. Ej, den blev pakket ind i. Jeg vil gerne prøve at se den, hvis der er batterier i. Yes, det is. Yes. Santa og Mrs. Claus. Der det is, alle sammen. Den sjældneste Santa i hele universet. And it's right here. The Singing Christmas Doodle. I did not even notice, Fester, du købte den. Nå. Var det ikke den, du ønsker dig? Ja, I didn't even know, du sagde, det var en anden sælger, der købte den, og så... Ej, det er faktisk meget cool. Det er faktisk også en, jeg virkelig har ønsket mig. Og jeg kan ikke sige noget andet. Og den skal også bruge en skruetrækker. Men dude, Fester. Jeg har virkelig ledet efter sådan en. Oh my god, alle sammen. Jeg er virkelig excited for The Singing Christmas Doodle. Hvad står der på den der? Se Markus og Fester.
This do not gonna be. Nej. It's another box. Hvad er det? Edward. Oh my god. En sparekris. Kan du se, hvad der står for? Hvad står der? Markus. Næse. Markus næse. Så skriver man på, hvad man ønsker sig. Hvilke nogle næser? Og så er der et kridt med, man kan skrive på, hvis man ønsker Åh, sig. okay. Okay, det er meget cool. Ja. Og den her gemmer jeg til sidst. Ja. Jeg ved ikke, hvad den er. Den er tung. Hvad står der på der? Til Markus forfaster. Oh my god. Skruesættet. That's the skruesæt. Er det det? Ja. That's the skruesæt, men vi skal have nogle batteries i these. Og så har vi den aller sidste. Ja, men inden jeg viser det hele, den aller sidste, Markus, til Markus forfaster, has to be ignore og er det snebanen. I snebanen is another one. Is another snebane. I kan se det, folk. Så det er alle de ting, I got. En hummer. Hummer. Den er ulækker. Er den ikke? Nej, det er en syngende hummer. Prøv at tage den ud af kassen. Nej. Okay, alle sammen. Den ikke bider. The rocking hummer. Alle sammen, se. Se alle sammen, det er den der. Jeg kan bare tage den i den grønne der. Inden jeg gør det, skal vi lige have tjekket alle de ting, vi har fået. Så vi har fået nogle batteries til at teste ud. Vi fik The Mugger-filmen. Vi fik These Guys. Og vi fik this one. And Sparekrisen. And hummeren. And the snebane. So that's all. Undtaget. Jeg troede den der big box, det tror jeg det var en Jingle Bell Rock Santa. Troede jeg næsten. Men det var det ikke. Det var det ikke. Var den blevet solgt ud? Ja, men det koster mange penge jo alt sammen også, ikke? Ja. Lad os teste den her ud. Den her Santa og Mrs. Claus. Men vi skal bruge en skruetrækker. Du har jo lige fået et sæt. Nå. Ja, vi skal have en saks. Skær med. Eller en kniv. Så der var ingen cool catfish. Ingen cool catfish. Findes den? Var den også dyr? Mm. Hvor meget var hummeren? Også dyr. Og hvor meget var den der singing Christmas doodle? Nej, det er meget dyrt, den der mouse. Ja, den var til salg på eBay, var den ikke det? Jo. Men det er ikke der, jeg har købt den. Hvornår blev den solgt ud? Jeg tror, det var en anden person, der købte den, men det var det ikke. Det var faktisk jyde. Skruesæt, mit egen skruesæt til Big Santas. Så lige nu har jeg The Singing Christmas Triplet og lige nu Doodle. That's insane. Så skal vi lige putte nye batteries i. Håber, at de her de virker.
Den passer ikke. Håber fast, at de virker. I hope. Håber ikke, at fast, at hun got scam on eBay. Det ved man jo aldrig, Marius. Og så har den en on and off switch. En har en on and on switch. Så det er ligesom the Singing Christmas Doodle one. That's kind of cool. Og bagefter så tjekker vi den her Homer ud, ikke faster? Ja. Let's say the works. Eller not. Eller måske de skal blive fikset. Måske skal Santa blive fikset. Eller Mrs. Claus. Men alt sammen ved, guys. Det er sådan en af jeg virkelig har wanted. It's just what I always wanted. God, jeg er så spændt her. And on? No. One battery. Hvor meget koster det hele? Det koster mange penge, Marius. Hvor meget koster det? Jeg vil ikke fortælle det til det. Let's see. On. Lad os se. What's that sound? It's the Christmas song. Let's sing together. Det virker. Head in the ground, around the town, sitting down. Det går stærkt. Santa Claus is coming. Og de er ikke gået i stykker faster. Det var da godt. Og skruen hen. Men I spiller den samme musik, ligesom de andre, jeg har deroppe. Ja. So that's pretty cool. Sover far, That's Ja, han har sovet fra både det dans som træet og alt muligt. fordi han skulle skære vingerne af det. Nu Larsen, du skal ud og skære vingerne af de ender der. Nå ja. So that's everything. Alright. Så tager jeg teste den her Homer ud. Grøn. Oh my god, I'm so scared. It's actually a Den Homer. røde knap der. Oh no. Oh. Please. Er det batteri i? So I got nowhere, you got Er der stykker? And I got nowhere, you got no shine. Rock the boat, go rock the boat, baby. Rock the Ja, den er gået i stykker. boat, over. Rock the boat, go rock the boat, baby. Rock the boat. Jeg hater, den er lidt gået i stykker. Men hvad hvis den hænger op på væggen? Tror du så ikke, den er mere? Der er mere liv i den? Ej, jeg tror, det er bare tandhjul skal skiftes. Så det er bare tandhjul skal skiftes. Det kunne da godt være. Ja, du kan lige kigge på den. Så det må være Ja, det ændret er på meningen, man video. skal hænge den på væggen, ikke? Nej, pakke alt det skidt ud der. Den er altså ikke lige her. What's that sound? It's the Christmas song. Let's sing Og det er målet. together.